Og i bag har vi Nices og Angels valpe. De går ikke sammen hele tiden. Det er kun lige her, mens de er under opsynet, fordi Angels valpe er for små til at lege frit sådan med Nices valpe, der kunne kanøffle dem størrelsesmæssigt. Men så har vi lige åbnet lidt, så de lige kan socialisere lidt med hinanden. Og her udenfor, der har vi Stories valpe. De har lige været inde og stjæle et tæp inde i det der monstertransportbord, der lige stod der. Der er jo, så vidt jeg husker, lige omkring en lidt over en uges forskel på kuldene. Men de her store storyvalpe, der er herude, de er jo store. Så som voksen, der bliver de jo 30 kilo måske, eller noget af den stil. Hvorimod at Nices valpe her, de bliver 10-20 kilo. Så derfor er der jo så fysisk forskel. Og Angels, de bliver under 10 kilo. Det er en angelvalp, der står der. Op, og på den gule dimidut der. Som I kan se der, så er det ikke lige leg, det der. Så vi blander os lige. Kan du ikke lige lege med en på din egen størrelse? Kan du ikke lige lege med en på din egen størrelse? Du kunne simpelthen lige lege med en bamse i stedet for. Op for søndag. Og det er lige morens hånd, der kom der. Og så skal de andre også være med, ikke også? Ja, så skal de andre også være med. Jeg havde lige tænkt mig at sætte kameraet på et stativ et øjeblik. Ja, så vil jeg lige tage nogle bamser. Måske et langt tov, jeg har fået her. Så. Prøv lige at se her. Prøv lige at se, hvad jeg har fundet. Prøv lige at se, hvad jeg har fundet. Det var til dem ude på den anden side af hegnet. Hallo. Hallo, din tyv. Hallo, det var meningen, vi skulle lege med. Ej, det var ikke meningen, du skulle tage den selv. Det er for godt. Ja, det var for sjovt. Kom. Det var godt. Ja, kunne I godt tænke jer at være med? Kunne I godt det? Kunne I godt tænke jer at være med? Åh, for sjovt. Okay, så får vi. Sådan. Det var godt. Hvad siger I? Skulle I også have lov at være med? Og der er også et par angelvalpe med herhenne. De to mindste. De andre, de sover lige. Det var godt. Det var godt, Tid. Det var godt. Ja, det var godt. Kom her. Ah, det var godt. Er det ikke flere, der skal være med? Prøv at se den, jeg har her. Hvad så? Hvad er det, må have her? Hvad er det for en, må have her? Den er så god, så god. Jeg kan masse. Har I det den? Og for søren, er der flere, der hjælper? Og for søren, kan du hjælpe en anden? Så tag med der, det var godt. Du skal tage ordentligt ved, broen. Vi tager den ind i munden. Så trækker jeg i land. Skal I ikke være med? Skal I
ind ved mig, den er så god. Det var godt. Ja, det var godt. Er der nogen, der hjælper mig? Er der nogen, der hjælper mig? Så tag den der. Det var godt. Og det er Rosa i den ene ende, og det er Brun heromme bag ved mig. Det var godt. I er så dygtige. Ja, I er så dygtige. Du trækker bare til din baryer. Det var godt. Har du med, Rosa? Har du med, du skal trække den anden vej, så? Træk så. Træk så der. Træk så der. Hvad så? Hvem har taget den her? Hvem har taget den her? Og for søren, der siger den lille hund derinde. Og for søren, der. Det var godt. Ja, det var godt. Det var godt. Ja. Hvor er I gode? Det var godt. Har I vinden? Oh, hvad var det, den lyd, den betød? Hvad var det, den lyd, den betød? Den betyder, vi må få noget. Så. Nu skal I se. Nu giver vi dem noget. Giver vi dem deres eftermiddagssnoller. Og selvom der er en, der har selv været hen og finde noget, kunne mor se. Okay, kommer I. Kom så da. Åh, hvad hedder mor? Du har noget, kan jeg se. Kom du også hen. Det er lidt ligesom at give børnene en slikpose og sætte dem ind foran fjernsynet, det her. Så kom der ro på. Og der ligger nogle angelvalpe og sover derovre. Og de to bæreste der, det er også angelvalpene. Og de større valpe, der ligger der i en gruppe, de fem der, det er Nices drenge, som er mini mellem golden doodle. Ikke? Og Angels valpe, dem som er de mindste her i dag, deres øjne er jo ikke overhovedet i nærheden af at fungere optimalt på grund af deres alder, fordi de jo bliver født med lukket øjne og det, man kan kalde dårlig syn. Og så bliver det bedre og bedre for hver uge. Og derfor så skal de heller ikke have så meget plads endnu, fordi de kan simpelthen far vild. De kan ikke finde tilbage igen. Så valperummet her, som de pt. Er i, det er omkring 50 kvadratmeter, hvilket altså er for meget til de der små valpe. De store valpe her, som er 6 uger. Jeg tror faktisk, de er 6 uger i dag, de store. Altså det vil sige, de er lidt over en uge ældre. Jamen, de er simpelthen så mobile og friske, at de kan sagtens finde rundt herinde i valperummet, og de kan også sagtens følge med mig ud i butikken og de andre rum. Så holder de ligesom lidt på det med forbenene. Kan jeg se, at de prøver sådan. Og se, hvor nus det er, når de sådan lige prøver at tage ved med forbenene der. Og derfor er det jo sådan set en fordel for dem, når de bor hjemme ved jer, hvis I gad at holde det med jeres hånd, når de skulle tykke. Det er ikke sådan nødvendigt, men det er en god øvelse i, at vi ikke tager ting fra dem, at de har tillid til, at vi er tæt på. Jeg kan se, at de har så meget tillid, og selvom at vi går helt ind i hovedet på dem, så ved de godt, at vi ikke tager deres ting. De stoler til gengæld ikke ret meget på deres søskende, som I kan se, fordi dem ved de godt, at de kan finde på at tage det. Ikke altså? De kan sagtens finde på at stjæle. Nu er der nogen, der knurrer, og det er 100% tilladt at sige, lad være. Ja.
De her, de ligger bare deler. Hvor er I søde ved hinanden? Nu se, hvor længe det holder ved. Prøv at se valpen derhen i røret. Det er en nice valp. Nogle gange så det der gø noget der, så kan der går helt selvsving i det. Og så kan det smitte sig hele kuldet gør på en gang. Hvad gør de af? Det er der ikke nogen, der ved. Hallo, fister. Hvad med at tage din egen? Hvad med at tage din egen? Nej, den de andre har, den er meget bedre. Ikke? Jo, den de andre har, den er meget bedre. Gik den ikke? Tog den? Ja? Så var freden over.